Jeg arbejder på Horsens Kommune i IT og digitalisering. Vi sidder 12 IT-supporter i det, der hedder IT-support. Og det er primært os, der bruger det. Vi ville ikke have kunne lave løsningen selv. Altså, vi har været nødt til at få Clevertouch på banen. Altså, pakkeboksen kan godt stå for sig selv. Men det er spild af tid, at vi skal kigge i to forskellige systemer. Så derfor så har vi valgt at få lavet en interaktion mellem pakkeboksen og Shell. Og det har vi jo så spurgt Clevertouch, om de vil være med til at lave sammen med os. Lad os antage, at en afdeling skal ansætte en ny medarbejder. Så vil afdelingen gå ind og bestille en computer inde på indkøbssystemet. Der vil så blive sendt en mail ud til leverandøren. Og så vil der blive oprettet en sag i vores ITSM-system, Shell. Når vi har klargjort computeren, så indleverer vi computeren til pakkeboksen. Så får vi Shell til at sende en besked til bestilleren om, at nu er der en pakke i pakkeboksen til dem. Og så kan bestilleren bruge en QR-kode eller en almindelig kode til at hente pakken. Når brugerne skal hente deres udstyr, så skal de ikke forholde sig til, hvilken låge det er. Så indtaster de sådan set bare deres kode på pakkeboksen, og så åbner lågen af sig selv. Og når bestilleren så har afhentet deres pakke i pakkeboksen, så afsluttes sagen automatisk i Shell. Og det er blandt andet integration, der hjælper med det. Altså vores brugere kan komme ind i rådhuset 24/7/365, så de kan hente den, når det passer ind i deres hverdag. Og det har vi været super glade for. Det har spillet rigtig godt. Altså den helt store gevinst ved at få integreret det, det er, at vi kun skal kigge et sted. Altså det giver en form for tryghed både for os som IT-afdeling og for en bruger, at man egentlig får genereret den her QR-kode eller kode, så de ved, at der ikke er andre end dem selv, der kan hente. Hvis integrationen ikke eksisterede til f.eks. vores låsesystem, så skulle vi have en korrespondance med brugeren hele tiden. Det slipper vi for. Så uden integrationen, så vil vi have mange flere manuelle processer. Det giver rigtig meget tryghed i mit arbejde, at jeg ved, at jeg har Clevertouch i baghånden.